imens Les vi står herovre for at se om vi kan komme med den bil og køre ud til Stepney, hvor vi skal være. Så står jeg lige og nyder solen her. Næsten skyfri himmel. Rigtig varmt. Det bliver nok kort ben. Alle 4 dage. Men Hvad er status? vi kan tage vores ting med derovre. Super. Så ser vi, hvad der sker. Så vi er ankommet til Stepney, som er her, hvor vi skal cykle. Der var lige 2 timers kørsel fra lufthavnen af og så herud til. Men nu er vi kommet frem. En meget bjerget eller bakket by. Det skal nok blive sjovt. Så skal vi lige ned og hente vores startnummer og det, inden det går løs i morgen. Vi venter lige på vores cykler. De kunne ikke lige være i den bil, som vi kørte med nu her. Så de bliver leveret her med en times tid. Forhåbentlig et godt behold. Det er smart, at vi har målt, hvor højt vores sadel skal sidde, men vi har glemt vores topstok. Jeg fik endelig vores cykel. Jeg skulle lige nå at gå. Vi skal lige have preppet alt, hvad vi skal bruge. Vi har fået sådan en lille tabel over, hvor ondt det kan gå hen og blive. En for hver dag. Og så skal vi lige have lagt noget tøj frem og lidt, hvad vi nu end skal bruge. Det bliver nok rimelig let, fordi vi skal vist bare have korte bukser og korte ærmer, hvis det holder temperaturen, vi har til sidste par dage her. Så ja, de sidste forberedelser, så er det bare en at lægge med fingrene på langs og få lidt søvn op ad morgenmad. Så skal vi ud. Det er op.